I efteråret 2014 måtte Danmark tage afsked med noget, man godt kan kalde en institution i dansk højttalerproduktion eller højttalerindustri. Det var Hornslet Cabinets, også kendt som Hornslet Møbelfabrik, der måtte dreje nøglen om. Fabrikken har faktisk eksisteret siden 30'erne, så det er jo trist at skulle tage afsked med et så stort firma og så velrenommeret firma. Hornslet Cabinets var kendt for at lave de flotteste kabinetter, bedste kvalitet, man overhovedet kan købe for penge til højttalere. De leverede til en lang række kendte mærker, JBL og Kef og Dali og en lang række Name, men også til et britisk firma, der hedder Qdos. Qdos betyder at prise, hvis man sådan frit skal oversætte det. Det kommer fra græsk. Vi besluttede så at købe noget af de ting, der blev sat på auktion. Qdos-kabinetterne her, de er super flot fineret, ligesom alt andet, der blev lavet på fabrikken. Og de er nemme at gå til. Så vi tænkte, den her højttaler, den har et potentiale. Den kan et eller andet, hvis vi gør det rigtige med enhederne af delfilerne. Vi vil ikke forsøge at kopiere en original Qdos. Sådan et sæt her koster normalvis 15.000 kroner i butikkerne for den, der hedder X2, den model her. Så vi besluttede at finde en super variant med vores egen lyd i og vores egen enheder i. Den skal vi kigge lidt nærmere på her. Qdos X2 er en tovejs højttaler. Den har en solid afstivning her, og så har den port i bunden. Det, at den har port i bunden, betyder, at vi skal ind og lave en fod til den. Det fulgte nemlig ikke med, da vi købte det her. Men lad mig lige vise jer, hvor nemt man kan lave en fod. Og husk, du kan altid selv være kreativ også. Det her det er bare én måde at gøre det på. Det eneste, vi sådan set skal bruge for at lave foden, det er 4 bolte med M6-geving. De skal være lidt lange. Man kan få dem i 60, 70 og 80 mm for eksempel. Alle tre er nok til at lave modellen her. De er 6 cm lange, 60 mm. Så skal vi bruge noget rør. Det kan have mange tykkelser, altså hvad design man ønsker på det færdige resultat her. Vi har bare valgt en 10 mm til lige at lave eksemplerne her. De skal så være 3 cm lange og skæres nemt af med nedstryger. Det er aluminium. Så skal vi bruge en sokkel. Igen for at lave eksemplet så simpelt som muligt, så er bare helt firkantet i 19 mm MDF. Man kan også lave den i tykkere, og man kan lave rundinger og flotte designs på den. Det er faktisk et af de steder, hvor du virkelig kan give den her højttaler dit eget præg. Så lad os se, hvor enkelt det kan gøres. Nu er det sådan, at der sidder faktisk islagsmøtrikker heroppe, der passer til M6-gevingen. I den her har vi både huller til spikes, islagsmøtrikker herude, og så sidder der de 4 huller, som afspejler de 4 huller, der sidder her. Så er det, man skærer et stykke af aluminiumsrøret her, og sætter det imellem, så ikke foden bare bliver skruet helt op i bunden af den her, ikke også? Der skal lidt afstand imellem, og som sagt, I kan vælge en anden diameter rør, hvis I gerne vil have lidt mere fremhævet design af bunden hernede. Så er det ellers bare at skrue i her, og så har I foden. Jeg har lige lavet en færdig, præcis som enhver anden professionel tv-kok ville gøre. Så har vi haft den i ovnen. Lad os lige se, hvordan den er kommet til at se ud. Her ser vi de 4 skruehuller, som går op i selve højttaleren. Islagsmøtrikkerne her monteret med spikes. Så ganske enkelt. Her der er altså aluminiumsrørene, som vi havde her. 4 stykker. Der er spikesene. Det kan godt være lidt svært at se lige her. Der går ned her. Og så er spikes rundt af, så ikke det laver hul, hvis I har trækul. Vi skulle have fundet nogle enheder til den her højttaler. Den er ikke voldsomt stor. Det er en 5 tom og en 1 tom diskant. En klassisk god tovejs højttaler.
Vi prøvede med lidt forskellige enheder, men fandt frem til, at den her Wavecore 05'eren med glasfibermembranen, en af de nye fra Wavecore, den var faktisk sindssygt god i det her kabinet. Den passer med den basrefleksafstemning, vi har. Og så er den endda nem at lave delfilter til. Det faldt faktisk utrolig hurtigt på plads i den her. Det, som der bare overrasker os, det var den enorme bas, der kommer ud af den her kombination. Jeg tror, det er kombinationen af et ret stort kabinet til en 5-tomme, den porttuning, den har, og så den power, der faktisk ligger i de her Wavecore-enheder her, samtidig med, at det spiller en rasende flot mellemtone. Vi har faktisk været i stand til at dele helt op ved 4.900 Hz imellem de to enheder her. Det var det, der gav den absolut flotteste sound. Og det betyder bare, at du kan give dem utrolig meget energi, og de spiller stadigvæk flot. De vil gerne have en god forstærker, 60-70 watt og op efter. Så kører det faktisk rigtig, rigtig flot. Så kig med ind på vores hjemmeside. Delfilteret ligger herom bag højtaleren, det skruer du selv fast derinde, når du har løjet det sammen. Der er terminaler bagpå, der følger alle bolde og møtrikker med, som der skal. Du skal bare selv lave foden hernede. Der følger ikke noget med til foden. Den kan du selv lave, men vi har lavet stykkelister ud på hjemmesiden, så det er nemt at finde. Så vil jeg egentlig bare sige tak for, at du kiggede med, og husk, de forskellige varianter og finish-typer her, det er så længe lager haves. Først til mølle. Tak for nu.